I'm just recording now. What the fuck? That was not what I was supposed to do. Og jamen, velkommen til... Vi skal nødt til at have noget, fordi at jeg kan ikke huske en dato, vi var nået til. Og nu, fordi jeg holder kameraet ned mod mig selv, det er altså fordi den der lampe, der er lige der, den laver de der åndsvære streger ned. Det er træt, for jeg er sikker. Vi har den 12. Og jeg gør sådan her, så skulle de stråle hans, det irriterer jeg nemlig. Og jamen velkommen til den 12. december. I dag har jeg bestemt for, at jeg sidder og livestreamer fra klokken 7 til 9. Og hvis der er folk, der ser med, så streamer jeg længere. Hvor meget længere ved jeg ikke. Men noget længere. Måske time længere eller noget. Det er noget længere for mig. Så kom ind og se streamen. Link ned i beskrivelsen til min Twitch. Så I kan gå ind og kigge det med, hvis I har lyst til det, og hvis I har lyst, så må I selvfølgelig også gerne join. Jesper kommer, så han er med i streamen også, og den her video er blevet postet lidt før. Og det er egentlig dagens juleting, fordi så tænkte jeg, det er sgu da hyggeligt også nok, hvis jeg kan få siddet en samtale med alle jer. Og så kan vi snakke om, hvad I synes, jeg kunne gøre bedre og sådan noget, så jeg ligesom også kunne blive bedre på YouTube og så videre. Så, yeah, why not? Jeg synes, det er et godt argument til at sidde og livestreame. Sidst da jeg livestreamede, der sad jeg med en nordmand, han var fucking nice. Han skrev engelsk, og så nogle gange norsk, jeg ved ikke helt hvorfor, at det var blandet sådan lidt, men han var fucking nice. Jeg sad og streamede SimCity den dag, og jamen det var pisseskægt. Jeg havde dog ikke sat en video ind på YouTube eller Facebook om, at jeg streamede, jeg satte mig bare til stream for sjov. Og så fandt jeg så ud af, at der var sådan 2-3-4 stykker, der kom ind til med, og så var det ham nordmanden, der skrev, og så fik vi spillet lidt, og... SimCity og noget, og det gik fint. Hans by gik lidt konkurs. Lidt. Han fik en vist godt nok rettet op, skulle jeg mene. Tror jeg. Det kan jeg ikke huske. Men kom ind og se streamen og så videre, så jeg ikke rammer meget end sige, for jeg skal ud og spise. Out there. Godt, Mark. Godt holdt på kameraet. Så. Vi snakkes i den næste video. Karabumba! Ja, Twitch, that's body.